Velkommen til værelse 21. Få din øre til at høre og din bas sammen til at dunke. Dunke. We had to go. Nobody gets hit. Easy. Hey! Look at me, sure. Look at me, sure. I'm the captain now. Op fra banjerne! Op! Nobody gets hit. Op! I'm the captain now. Op! Op fra banjerne! Jeg så de skønneste træer der, de stod i tusinde farver skær, men ingen var som de pile træer ved havegæret derhjemme. Nej, ingen var som de pile træer ved havegæret derhjemme.